Så skal der chipmærkes. Ja, det skal der. Og det er sådan en vældig stor en her. Ja, hold da op. Det ser lidt farligt ud. Ja, godt de ikke. Sådan er det. Det er godt, de kan ikke se. Ja, det er det. De ved ikke, at det kan gøre lidt ondt. Nej. Men det er jo kun ligesom en vaccination, ikke også? Ja. Så Det er hurtigt over. Det er hurtigt over. Hellere det end en tatovering. Ja, Absolut. det er også derfor, jeg valgte det den her gang. men det er altså også meget, meget bedre. Også fordi, det er der jo forever, ikke også? Det er tatoveringen ikke. Nej. Den forsvinder ikke. Især hunden, der bliver brugt til jagt, der render ud i skrub og sådan noget, ikke? Og så efterhånden, så får de sådan nogle mørkmelerede ører, og så er det altså ikke særlig. Så er det svært at se. Ja, det er det altså. Så tipsmærkningen, det er bare... Nu er det jo min egen lille sviske, der kommer først. Hun hedder Ivalu. Nå. Eller skal vi helst tage den fra starten af? Altså, det er nemmest for mig, for det er bare fordi, jeg har tips, eller læst dem af hjemmefra, ikke? Og så lagt dem i orden og sådan. Men altså, hvis du... Så kan vi lige få filmet. Det er jo mere for at se, hvordan det går. Ja, Hvordan det går for sig. ja. Hvad sagde du, hun hed? Ivalu. Ja. Har du hende der? Ja, så skal jeg jo lige finde hendes nummer. Ja. Ja, du gider ikke. Du gider ikke. 208, 206, 131, 22. Ja. Den var der. Ja. Her. Oha. Mors lille snøf. Vil du have en deroppe på bordet så? Ja. Eller hvordan har du tænkt? Ja, det vil jeg, men det kan jo godt ske, du bliver nødt til at skal holde hende. Ja. Det ser vi lige, Ja. hvad hun gør. Ja. Hvor galt det går. Hvor stikker du henne? Jeg stikker her på venstre skulder. Venstre skulder? Ja. Ja. Der kommer den ind. Ja. Godt. Hvis du nu havde et eller andet, der ikke var så glat, hun kunne stå på, kunne det måske... Ja. Det der tæppe, der hænger lige bag ved dig der måske. Kunne det bruges, eller er det for... Det rutscher nok, det er jo mere sådan for, at hun... At hun ikke rutscher for mig. Vi prøver lige at sætte hende ned i vasken, ja. Sådan. Sådan, ja. Sådan. Så. Mors lille pose. Sådan, så er det over. Var det det? Det var det. Det var godt. Sådan. Var det alt? alt? Var du dygtig. Så dygtig. Ja, nej, det var hun godt. sagde næsten ingenting. Hun sagde jo ingenting. Det var dygtig. Det var flot. Ja, det var dygtig. Sådan. Jamen dog så. Ja.